For mig er Kung Fu en øvelse i at overvinde sig selv, men selvfølgelig også de udfordringer, som tilværelsen måtte kaste efter en. Der er ikke rigtig noget konkurrenceelement i det. Det er mere en form for overlevelsespraksis. Den, der har vundet, det er last man standing. Kung Fu er jo langt mere end bare krigskunst og kampkunst og selvforsvar. Der er forskellige åndedrætsøvelser og meditationspraksis. Man får et redskab til dels at kultivere sig selv, blive en bedre version af sig selv. Der er meget motorisk udvikling i Kung Fu. Styrke, udholdenhed, noget balance, men i høj grad også smidighed. Følger op med den der, trækker den til mig her, sparker mod hans bagerste ben. Bevægelserne er lidt overdrevne, og det er simpelthen bare for at få de her ting programmeret ind i kroppen på sådan en måde, man udvikler power i bevægelserne. Der er meget med gentagelser, den skal bare sidde på ryggraden. Det skal bare komme helt intuitivt. Det jeg egentlig først og fremmest gerne ville lære, det var at kæmpe og lære at forsvare mig selv. Jeg har kunnet fremføre mig selv med en lidt større selvsikkerhed, fordi jeg ved, at jeg har teknik i mig, jeg har styrken, jeg har erfaring til at gøre noget ved en eventuel situation, der skulle opstå. Jeg har fået mere kropsbevidsthed, jeg er mere til stede og nærværende, så for mig er det sådan også at have overskud i min hverdag. Det giver mig mere disciplin, mere ro i mit liv. Man lærer nogle livslektier også. Der er jo mange, der har sådan nogle overvejelser om, er jeg nu kvalificeret til at træne Kung Fu? Og så vil jeg sige, ja, altså medmindre du har nogle meget, meget alvorlige helbredsudfordringer, ja, så er det faktisk noget for alle. Vi har ikke nogen øvre aldersgrænse. Vi har folk, der starter, når de er i 50'erne, og får rigtig meget glæde ud af det og udvikler sig.